Jeg ved ikke, om jeg kan. Jeg tror ikke, jeg kan. Oh my god. At dykke ned i havfruens verden og liv og drømme har været lidt en rejse. Det er også fordi, at hun skal dø. Hvorfor skal hun dø? Jamen, det er fordi, det er det, der er aftalen. At hvis hun ikke får ham til at elske hende, så mister hun livet. Så har hun lavet en aftale med den her havheks om, at hun giver sin stemme for at få ben, men hun giver også sit liv, hvis han ikke ender med at elske hende. Der tårer på min kind. Jeg vil prøve at gøre det. Her føles koldt. Men der er varme tårer på min kind. Græder du, når jeg går bort og bliver til ingenting? Alt for dig og mig ville jeg være. Nu mærker jeg, mit hjerte slumrer ind. For mine øjne er en mærkelig tåge. Der tårer på min kæde. Ja. Skal vi vente, når så er forbi det lige meget? Det er jo lidt ekstremt, at hun giver sin stemme for at få ben, for at prøve et nyt liv. Så er det selvfølgelig lidt i nogle andre grader, men jeg kan godt huske, da jeg selv var 15, at jeg har selv været i en situation, hvor jeg var meget forelsket i en. Hvor jeg var klar til at give alt på sådan en helt ekstrem måde. Og se tilbage på, tænker man, gud, hvor er det skørt. Den der følelse af, at der ikke findes noget andet. Og man kan ikke se ud over det, man er bare lige der. Hej Lasse. Og der er prinsen. Hej. Ja. Nå, skal vi få den mikroport på? Ja. Skide godt. Det kører. Tak. Ja. Jeg skal lige nå at svinge min finger under. Ja. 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 Kom her. Ja, jeg vil jo slet ikke vise det. Du er allerede totalt danser der. Boom, ja, så danser. Boom. Man vil altid gerne stå op for de karakterer, man spiller. Og jeg kunne godt mærke, sådan, at jeg havde lidt svært med det der ord naiv. Der ligger en eller anden idé om, at være naiv er lige med at være dum. Men det har jeg ligesom også kunne finde ind til, at det er det jo ikke. Det er jo bare noget med at være uviden og uerfaren. Men også at være åben og nysgerrig. Og det har helt klart lige været noget, jeg lige skulle sådan over den der med, ej, hun må virkelig ikke være dum, hun er en stærk kvinde. Hvilket hun også er faktisk. Hun er en ung, stærk kvinde, som har gået på mod, og hun vil frem i livet, og hun vil opleve noget nyt.
har en lang dansekarriere bag mig. Det var ikke ballet, det var mere sådan kommercielt, at danse for kunstnere i udlandet og sådan noget. Indtil jeg tog beslutningen og søgte ind på skolen og tænkte, nu prøver jeg at gøre det 120%. Og det har været virkelig en rejse, både at få mig selv til at tro på, at jeg kunne noget andet lige så godt, men også at få omverdenen til at tro på, at man kan mere end en. Det her er rigtig stort nu at stå her, den første hovedrolle her på Det Kongelige Teater. Jeg er meget taknemmelig for at få lov til at fyre den af nede på scenen. Hej, hej. Nu skal vi op og have en kop te. Åh, det var godt. Men også, man har det jo godt.